Velkommen herude til Jelling. Vi står lige her ved ejendommen Anes Minde, som ligger lige umiddelbart vest for Kongernes Jelling og Nordhøjen i Jelling. Vi er i gang med en forundersøgelse på lige umiddelbart syd for gården og inde i gårdens have. Og så er det jo enormt spændende, fordi den store palisade, der omkranser monumentområdet, dens vestlige ben, altså palisadens vestlige side, går lige igennem haven til Anes Minde. Og hvis I kigger den her vej her, så kan man faktisk se en rekonstruktion af palisaden, et hjørne af palisaden, der er bygget her foran Kongernes Jelling, som ligger derover. Så vi har lagt ud med nogle lægtepæle, det er med de pælene med en rød top, det markerer centerlinjen for selve palisaden. Vores formål her er ikke lige nu at afdække selve palisaden. Vi formoder og vi ved, at den løber igennem lige der. Men selve palisaden er fredet, og den er fredet i en 8 meter bred zone tværs over. Og derfor har vi jo brug for at markere centerlinjen, så vi kan holde os på behørig afstand. Men vi er jo interesseret i at få fastslået, om der er eventuelt nogle huse inden for palisaden, eller lige umiddelbart udenfor. Det kunne vi godt tænke sig. Vi håber selvfølgelig også at kunne finde selve indgangen. Hvis der er en indgang her mod den vestlige side, så håber vi jo på at kunne finde den. Men når vi skal hen over et område, der kan være meget tæt bebygget, eller vi leder efter noget meget særligt, kan vi sige, så er det en god idé at bruge sådan en 3 meter bred skål, fordi så får vi en stor afdækningsgrad. Her i den her sørende, som vi står, så er der faktisk kommet en del stolpehuller og nogle andre anlæg og nogle grøfter, der løber tværs henover. Af god grund, så kan vi jo ikke sige, hvor gamle de er, bare ved at stå og kigge på dem. Men de har en fyld, som er god nok til at være forhistoriske. Vi kan jo håbe, at det er vikingetid.